er mandag, og Timmy orker ikke at vlogge i dag, så vi bytter, så hun vlogger på lørdag. Så, ja. Og så vil jeg lige starte med at sige, at ugens emne er musik. Så, ja. Musik for mig er alt. Altså uden musik, så vil jeg for eksempel ikke have mødt dem, jeg kender i dag, fordi altså The Dreams musik. The Dreams lige med musik, lige med koncerter, lige med de venner, jeg har mødt. Ja. Og så spiller jeg også meget selv musik. Guitar for det meste. Og så lytter jeg også til meget forskellig musik. Faktisk er der ikke rigtig nogen grænser for, hvilken musik jeg kan lytte til. Ja. Altså, nu skal jeg så også på sådan en musik efterskole ting her på næste år. Efter sommerferien. Endnu mere musik. Der møder jeg forhåbentlig også en masse venner. Og ja. Faktisk jeg troede jeg kunne snakke mere om det her emne her. Jeg tror med det, fordi jeg er bare træt. Og så sådan noget ting. Kæft, men jeg kan ikke tænke det endnu. Okay. Musik igen, stadigvæk. Jo. Måske skulle jeg bare starte for musik. Jeg starter forfra. Jo. Musik for mig er, som sagt, alt. Altså, jeg hører musik hele tiden. Morgen, middag, aften. Okay, lige nu hører jeg så ikke musik. Men, fordi jeg skal vlogge. Åbenbart. Men ja. Altså, der er også nogle gange, så plejer jeg også altid en CD til at spille, og så hører jeg bare radio, når jeg lægger mig til at sove. Hvis jeg så hører radio, så spiller den stadigvæk om morgenen. Så kan jeg altid sidde og høre med på det der The Voice om morgenen med Heino og hvad det nu hedder. Det er altid hyggeligt. Og så ellers hvis det bare er en CD, så starter den bare forfra. Og kan aldrig skifte. Ellers hører jeg altid på YouTube eller iTunes, hvor jeg altid downloader musik til. Det minder mig, at jeg skal downloade noget nyt musik dertil. Jeg har ikke sådan decideret nogen yndlingssang i musik. Altså, jeg kan jo høre til alt fra Rasmus Seebach til 3 Days Grace til eller Metallica eller sådan, alt sådan noget. Men The Dreams vil altid være min yndlingsband. Hey, det minder mig om, at Volbeat vist kommer til Frederikshavn. Fail. Er det nu værd? Det var en fejl der. Jo, Volbeat kommer til Frederikshavn, så der skal se helt 100% sikkert med. Og jeg skal også, og måske til Bon Jovi til sommer. Det er så ikke sikkert, fordi jeg fandt ud af, at det var juni, ikke juli. Og så vil jeg vildt gerne til My Chemical Romance og Bring Me The Horizon. Suk. Det må jeg sikkert ikke. Ellers så glæder jeg mig til næste år med The Dreams og mine venner. Mads og det minder mig om næste år. Der allerede i uge 1 har jeg terminsprøve. Og så i uge 2 får jeg at vide emnet til projektet. Nu skal vi lave problemformulering. Og så er der altså dansk timer skal vi lave problemformulering. Og så ellers er det bare normal undervisning. Og så i uge 3 har vi så projektuge. Og i uge 4 skal vi fremlægge. Hvor jeg ikke overgår det. Og så eksamenet til sommer. Men jeg håber, at jeg får tid til koncerter også. Det minder mig om, jeg vil også gerne på Smukfest, altså Skanderborg, fordi også han kommer. The Dreams, de kommer sikkert også. Jeg håber da, at de kommer den samme dag. Ellers vil jeg vildt gerne til Færøerne, til den der sommerfestival.
Men det tror jeg ikke bliver til noget sådan rigtigt. Ugens link. Det har jeg slet ikke tænkt over, for jeg har ikke regnet med, at jeg skulle vlogge i dag. Ugens link bliver... Det bliver en sang. Det bliver Rasmus Seebach med Natten falder på. Fordi den synes jeg er god. Faktisk synes jeg, den er rigtig god. Jeg har engang prøvet at være ved at tude til den. Af private grunde. Så ja. Det bliver ugens link, for ja. Jeg synes, den er rigtig god. Jeg er meget sørgelig af en slags. Men jeg kan også rigtig relatere til den. Så derfor synes jeg også, den er god. Så. Ja. Farvel. Meget halvkorte blog, fordi at jeg ikke lige vidste, jeg skulle vlogge i dag. Så see you later, alligator. Vi ses på næste lørdag. For på lørdag der vlogger Timmy. Jeg håber hun vlogger igen på mandag. Men mindre at vi bytter helt, så jeg kun vlogger om mandagen. Ja. Nå, vi ses.